Dread. Ja, sacrifice to save his dread. Mate, Logge. you Kan need to logge. stay spawn with other mates, please. Det er fandme godt We engelsk. have a tactic. Fucking decoy, bros. Hey, fucking Jan. Oh shit, nej, så er vi fandme i gang. Sneak for satan. Hvad laver I? Nu! Det filmer du det her, eller? Orange guy, Ja. sneak. We're doing some... Det bliver så køgt, det her. Orange guy, Ja. fucking sneak. Beautiful. For Hvor er eksempel, du ikke på det? Fuck. Plant for allerede det der satan. engelsk. Plant. Bare gå ind og Plant. plant. Der er fucking mange ben. Engelsk, Hjalte. En midt. Ja, jeg er CT. En død. Er du CT? Ja, selvfølgelig. En midt stadigvæk. 2 midt. Jeg får 4. Jeg får 3. Jeg får 0. What the fuck? Nej. Hvordan kan Sidste vi Jonas, sidste kommer Jungle, han er så nu. Vi kan ikke tabe den Log ind i her. vores. Vi misser. Okay. Jonas! Det går ikke, Okay, Jonas. Yes. Jeg skulle lige sige, Jonas. det bliver lagt på YouTube, det her, Jonas. Hvorfor er der Jeg var ikke lige ved at pille i nogen blæen. Jeg var lige ved at pille i blæen. Jeg mener det. Men hvad bliver lagt på YouTube? Det her, Jonas. Vores spil Vi går B, bliver vi lagt går B, på vi går B, YouTube. vi går B. Ja, vi går B. Nej, hallo, vi laver den der vi laver den der, vi laver den der, hvorfor kalder det demo, fuck. Hjalte, det der, det Vi kaster lukkegranat til venstre for solen, og så går vi alle sammen B. Ja, vi går alle sammen Okay. B. Vi går bare Jeg følger B. bare efter. Jeg tænker, vi Okay, ja. ikke gør som Hvor sindssygt. skal jeg bare logge? Hvor Nej, skal jeg nej, logge? hvis vi skal lytte til hvad Sabbe siger, så skal du... Vi går under til Heaven, til Seaside. Det er Yes, Loki, det vi sætter går sig af. B. Ja. Kom. Okay. Nej, kom nu for Jeg helvede. bliver her. Vi løber bare ind. Jeg har små. So every day I Kom nu for Farvel, helvede. Der er Hjalte. helt Every day Ja. I'm shuffling. Hvor var det fucking tæt på? Der står en kitchen. Hvor kom det der overhovedet fra? Bench? Der stod nede til højre for dig. Jeg stiller mig bare her og venter. Nice. Hvorhen? Every day I'm shuffling. Der er en kitchen, så vidt jeg ved. Hvem ligger så en død? Nej, men så Åh, det var dig. Ja, du skal ikke spille. Fuck, man. Apps for sæt. Neat. Okay, Nice. eller det. Easy peasy. Bro, allerede 5 kills. Nice. 500 skade. Lige ud. Nå, Det er ret smækset ud lige nu. skal vi gå midt til B? Kan vi det godt? Ja, Jelle, du laver den der... Lille Hjalte, hvor meget skade har du? Her, nej. Giv mig den der gratis Mark 10, sådan hvad fuck tror jeg. Hvor går vi hen? Throwing smokes. Vi går midt til B. Ja, det Stop fik mining. window, ikke godt? Scheisse, man, jeg missede den der smoke. What the fuck? Under. Every day I'm shuffling. Sjovt. Fuck, man, tut mig. Okay. Vi skal... Hjalte! Mhm. Store Hjalte. Lær window smoke. Kører vi B? Lad os prøve at køre B. Ja, helt normalt B. Ja, en gang til. En Okay, gang skal jeg lige snakke med russeren? What's Go up? B, Der go bliver B. et lagt. Du har bare brug for at sådan at sige, go B. Snik. Nu bliver der også B. Ja, jeg tror, det er lidt lige meget nu. Bare løb. Fuck, min smoke, det var numsehul. What the fuck? Hvad er det der for en smoke? Og fint, han holder under. Så bare... Jeg kom til at bare sådan kaste den. En kar. Jeg fik lige noget fast på min skærm. En short også. Pas på short. Fy for goddag. Der er en bench.
En kitchen. Come on. Nice. Nice. What the fuck, man? Ja, det er også træls. Det er ikke Fuck, godt, det jeg der, bruger i Sebbe. bukserne der. Okay. Har vi penge? Nej, vi har ikke en skid penge. Vi er Sebbe så løb. broke. Sebbe løb. Lad os køre IK. Ja, lad os køre IK. Okay. I skal ikke sige 2 gange. Jeg render ud og flækker alle. Sebbe han elsker at ofre sig selv. Hvad er det, vi skal? Allahu Akbar strat. Allahu Akbar strat. Sten spawn. En eller anden, please, skyd ham. Allahu Akbar strat. Ja, bare fyr den. Okay, jeg skyder bare ham der. Jeg knifer ham bare. Oh my days. Nej, det er fint. Han står der. Så er det. Gutters, ikke tænke over det, jeg flækker dem. Det er Gutters, fint. der er ingen B, Gutters. Kom, Jonas, du har penge. Gutters, der er ikke en eneste B. Nu er der så sådan noget. Jungle. Jeg har brug for en bedre fucking gun end dual Berettas. Please. Yes. Han er sidste, han er her. Ja, han har en A. Kig, Sebbe, kig. Okay. Jeg troede stadigvæk, han var deroppe omkring. Nice. Damn! Det var Det var lige godt, jeg ikke fire knifede ham. Nå, skal vi prøve at køre A? Ja, hvordan A? Jonas, du skal bare gå Palace, og hvis jeg så lige får 2 smokes hernede, så vil det være rigtig lækkert. Ja, Hvor noget? Ja, okay, det kan jeg ikke Det dog. kan du ikke, Jonas. Så hvis vi bare sneaker. Jo. Jo, Rush, sneak A. go B. Or just go B, actually. Or just go B. Skal Jonas bare... Skal jeg sneak Palace? Ja, bare sneak, alle sammen. Jeg har lyst til at prøve noget. Han er væk. Han blev disconnected. I think he's død. Jeg tænker også lige umiddelbart. Og jeg flasher. Lorteflash, Sebbe. Ja, look. Jungle og ticket. Scheisse, man. Jeg blev AVP. What the... Ellers så får du fucking molo i hovedet. Og shit, man, og stairs. Hold da kæft. Holy fuck, mand. Fuck. Kom igen. Fucking hurtigt til at rotere dem her, det er helt crazy. Tuttet. Nå. Jeg har en idé. Ikke din idé, Hjalte. Gå af. Ja, lad os prøve at gå af, faktisk. Ja, okay. Jeg har Kan du ikke bare sådan købe en smoke? Jeg har en massiv god idé, Gutters. Kan vi køre ikke af, kan jeg så se. Nej. Gå med af, for helvede. Gå af. Jamen, jeg giver ikke mine smokes, hvis ikke du giver mig mine smokes. Peakmate. Ja, de rotated. Kom tilbage. Shit, man, der er ikke noget rush at spawn. What the fuck? De er rotated. What the fuck, mand? Der er også en af i hvert fald. Det var sjovt, at der også en. Han død. Okay, vores mate cooker. Han er ret god. Og den anden kunne så heller ikke ramme, men... En af. Ikke lad ham få is. Det gør han heller ikke. Jeg tror, Venstre. What the hell? Han står sikkert sådan derinde, ja. Jeg tror ikke, jeg ved, hvor du kommer fra. Bare fyr en flash derinde. What the hell? Oh, nice. Kæft med lorte, men So what the fuck? Så kommer han bare ud af smoken. Nå. Skal vi prøve at gå B? Okay. Fuck you. Direkte B. Ja, jeg kommer. Så får Mussolini det den der. Gå B. Fuck er det, jeg gør B? Jeg skal ikke skide B. Nej, du skal Gør vi ikke midt til B eller bare B? Du skal plante. Nej, bare direkte B. Ja, du skal plante Adolf. Okay.
Husk at sneak. Adolf Hitler. Ja, du var så lidt for Ja, sent. når vi kommer op her, så skal vi sneak. Nu må Hjalte så ikke lægge noget. Hvad laver Nu du? må Hjalte så ikke lægge noget på YouTube, fordi du sagde det der, Jonas. Så sagde nemt er han? det. Ja, det skal jeg jo ikke sige for helvede. Mussolini. Jeg vidste ikke, at vi lagde pis op på YouTube. At vi blev sådan nogle børneinfluencer. Det vil jeg ikke være en del af. Vi kan godt lide at manipulere det. Ja, det er godt. Scheisse, der var mange flashes der. Det er short. You just won $10 million from your father's life insurance policy. Der var ikke en der mere. Den Jonas. Nice. Planted. Med onkel ind, der bruger sig Batman. Jeg går bench. Jeg vil gerne have den der. Jeg holder kitchen. Jonas, du står i Connector. en kitchen med AV. Ja. What? Holy shit. En kitchen, en connector. Fuck, et skin, bro, har alligevel. Nice. Du så den sidste. Ja, jeg venter bare på ham. Ja, flot. Jo, har I hørt om hantavirus? Ja. Ja. Hvem har ikke det? Ja. Det er sådan noget, Vi man lærer i købt. samfundsfag i alt det. Kaboom! Kaboom. Jo, bro, var bare Kaboom. nødt til at tage dig med, Ja. Nå, fint. Skal vi ikke prøve at lave B en gang til, og så snyder vi dem næste gang med smoke mid til A eller sådan noget. Vi Okay. kunne også bare lave den der lokkegranat-strat, og så går vi B alle sammen. Altså, Eller nok der. var lidt til A, eller hvad? Det kunne vi også. Skal vi ikke bare lave et eller andet? Kan vi ikke bare lave et eller andet fuld gokkeview? Stay wallahi. Sneak, Hjalte! Jeg har en idé. Nej, lad mig bare sneak, bare gå fuld amok her. Det er meget fint, at jeg lige har kastet en decoy, når jeg bare finder. What the fuck, jeg tror vi gik Jeg B. kæft, man, jeg var klar på en, der bare pushede under. Okay, vi går A umiddelbart. Alt der under! Vi er af. Altså under til A. Kæft, det er en vild strat der. Det der, det kan jeg ikke finde ud af. Det er et strat, som kæft, en ingen god har set. Nej, jeg kunne faktisk godt finde ud af det. Nej, så faldt jeg ned. Nej, hvorfor kan jeg ikke finde ud af det? Hvorfor står Der jeg sidder bare en ved stop? rampe. Bare En kom, ved rampe. vi løber connector i stedet for. Nej. Okay, Sebbe han lavede den. Slut mig. Der kommer en der, Sebbe. Ja. Ja, han er død, Jonas. Nej, jeg skulle lige til at skyde. Der er Okay. en jungle. Det var det i hovedet. Det er bare en aftale. Jeg ramte ham så hårdt i hovedet. En jungle. Nej, Okay, Og Rampe. en en CT. spawn, en spawn. CT. What? CC, okay. Ej, det... My days lakler. Lakker. Min fejl. Jo, men hvad sker der overhovedet med hantavirus? Lakker. Altså, Jonas, man ved bare, du stilkiller, når du har 2 kills og 65 damage. Er vi klar til at bare gå fuld negav? Negav ind i en smoke. Vi kunne low-key godt køre en P90 rundt til A. Bare gå fuld amok. Jeg kommer med en X børneslagter. P90 rundt til B kunne faktisk low-key være genius. Jeg kommer med et børneslagter, Gunners. Hallo, vi smoker. Hallo, jeg har en idé. Vi larmer alt sammen herover, og så går vi under, fordi så har jeg nemlig smoket connector, og så går vi fuld amok igennem jungle. Kæft en You god know strat. what? Ja. Og så laver vi den der, Hjalte. Ja. Ja, jeg har den. Okay. Og så bare gå fuld amok. Ej, hvor var det tæt på ellers. Okay. What the fuck? Jeg aner ikke, hvor fanden jeg blev skudt fra. Hvordan dør han ikke der? Fuck, det er Felix der. Kæft, det er en god strategi, Sebbe. Holy Ja. shit. Ja, det virker helt vildt fantastisk. Prøv at se det der. Men jeg fik faktisk et kill på. Oh my days. What the hell? De counter det med deres gay strat. Det er fordi, det ikke er mig, der kommer med idéerne. Nå, lad os prøve at gå... Jeg har en idé, vi går 360. Nigga in smoke. Alle sammen headshot. En hvad i det er smoke? Der. Prøv, lad os lave decoy-strategien, hvor vi alle sammen sætter os herover. Kom. Nej, se det her. Nej, Hjalte, ikke det der nu. Vi skal lave decoy-strategien, kom. Vi laver et helt tårn. Jonas og Sebbe, I kommer lige med. Vi laver Jeg har købt decoy-strategien. decoy. Nej, men sgu da ikke den det der. strategi. Ja.
Oh shit. Jeg stiller mig her, Gutters. Ja, der er to Jeg ved ikke, hvor stairs, man- 2 stairs. Nå. Men fuck, Jonas, du har lige... Jonas, du har derovre. Jonas, du har Så langt derovre. bagfra. Okay. Hvis Men de er nok ikke dumme nok. de kommer inden, når der står 40, ikke? Og så går vi fuld amok. De er nok ikke dumme nok til Rushers. Det tror jeg ikke, de... Jo, det kunne de godt være. Prøv at se det der. Nu kommer der bomber og alt muligt. Nu rusher de. Det er jeg ikke sikker på. I bliver nødt til at gøre det. Ja, vi vender lige til 40. Og så kan vi... Når der står... Oj, Nice. kæft en idiot. Jonas, du skal stadigvæk have derovre. Er vi klar? Er vi klar? Er vi klar? Er vi klar? Ja. En stairs. Unexpected. En start, ja. Reload. Nice. En palace. Palace. Palace er død. En side og en stair. Joker. Lige under dig. Lige under dig. Nice, Nice. der. Oh Nej, my hvor er days. Nå, kom igen. Vil du bruge den der Chelsea-trøje? Ja, det er jeg bruger også sådan en PSG'en. Og sidste runde. Lad os prøve at lave... Nu lytter Lad jeg os til, hvad prøve jeg at siger. lave... Nej, vi kan ikke. Lad os så prøve at lytte til, hvad Hjalte siger, så se, hvad der sker. Okay. Hvad siger du? Kom med mig. Du Skal sagde vi ikke kaste så meget noget? der. Skal vi kaste noget? Nej. Jeg kaster min A-smoke, så. I skal jo med mig. Jeg følger med dig. Hvor er du? Nå, Palace. Kæft, Jo, hvor hvis I god dropper mig, hvis I dropper flash, drop flash. Jeg er en Jeg flash. dropper flash. Jeg dropper flash. Prøv at se det her, Gutters. Det her, det er the lineup. Oh shit, jeg smed min lokke. Jeg er klar. I løber ud om 3, 2, 1, løb. Hvor blev alle flashes af? Klart. Der var sikkert nogen, der tog What the den. hell, Åh, det man? lavede jeg en fejl. 1 liter. Hold da Det er kæft. uheldigt, mand. Nice. Hold Nice. da op. Han fik den lige i hovedet. Lige i hovedet. Kom, det bliver det. Så er det bare fuld rush. Ja, Jack. Godt lavet. Okay. Fuck, jeg føler en galt her den arm. Hjalte, skal vi snakke om Jonas' kills og mine? Ja. Bro sidder, Jo, jeg skal bare lige varme op. bro sidder med 2 kills, og jeg har 18. Altså, Jonas Jeg skal bare lige varme op. 0 i headshot percentage, Jonas. Jeg har der apps. Jeg skal bare lige varme op. Okay, fair nok. Jeg har apps. Jeg har den bedste strategi til apps her. Første runde, for de kommer næsten altid apps. Ja, Ja. det gør de nemlig, og derfor går jeg med jer. Så Nej, jeg har... Jonas, Bare lige lad mig Ja. ikke kukke. Bare lige lad mig ikke kukke her. Bare lige lad mig ikke kukke her. God idé. Jamen, vi har dem bare apps, så. Oh, fuck. Oh, Ja, fuck. de er af. Oh, shit. Cliff, det er genius. Hvad mener du? Shit, der er to ved mig, bro. Smashet så hårdt. Der er to ved mig. Sing what we see. Ja, jeg rotater. Sådan er det. De er her også. Jungle Okay, og en gang. side, Sebbe login. De kommer altid apps, som Sebastian sagde. Ja. I første runde. Nå, prøv at se den her. Jeg mener det. Jeg flækker dem alle sammen nu. Jeg skal ikke tænke over det. Jeg er så logget ind lige nu. Acer case. Hvor er det fint det der. Men det er også crazy. Nej, det er lidt crazy, hvordan han bare kommer, og så kigger han lige direkte i hovedet på mig. De stod sgu da i vejen for hinanden. De rykkede sig knap nok. Ja, altså, luk røven. Jo, det er lidt uheldigt, at alle sammen bare går B, og så kommer han lige af. Fuck, Det er simpelthen fuldstændig crazy strategier. De kommer altid B. Ja, lad mig lige få... Altså, simpelthen. Okay, jeg har apps, Jalle. Bare lige sidste runde, jeg har apps. Så får du Ja. den igen. Det er bare lige mine Åh, dope ass strategier. Ja, du picker så En langt short. af.
En short. Er det B? Jeg kan i hvert fald høre noget. En short i hvert fald. På B. Så er det kigger. Shit. De er inde. Skal vi kigge på? Kan Yep. vi gå B? Ja. Ja, du skal gå B, Jonas. Nice. Hvordan døde ham den orange mand Du så? må nok døren, hvis du går. Hvad? Nå. Sebbe, hvad med, at jeg har apps? Og du har apps nu. Jeg vil bare gerne sige, at jeg fik kill. Det er flot. Tak. Dybt imponerende. Ja. Mussolini. Hvem har egentlig midt? Er det ikke Hjalte? Det Jeg er Vi har Hjalte. orange. Ikke mere, Nå. så går jeg midt. store Hjalte. Hjalte Dixon. Det vil jeg Lille begynde at Hjalte. kalde ham. Hvordan føles Det det gør. at hedde Storhjalte? Nej, Ja, hvordan jeg har føles det at pack. hedde Lillehjalte? Det er fordi, jeg er skinny as fuck, og han er sådan kæmpe big bag. Under og midt. Ja, og apps. Det er fandme bare i orden. Jo, men hvordan fanden offroader jeg bare kørestolen? Du kører bare sammen med mig, Jonas. Jeg kender den, der går ud og ind. Altså, Ja, det Om gør jeg Asken. også. Nej, Hjalte, ikke igen. Ikke igen. Hvad nu? Kan du ikke huske, hvad der skete, inden Seppe startede? What the fuck, Inden man? Sebbe startede, hvad snakker du? Du ved, jeg sagde noget om, jeg kendte Seppe. Og du kendte Sebbe ud og ind. Det er lidt ulækkert. Det er lidt ulækkert. Det var lidt ulækkert, ja. Jeg tror det Hvad sagde han så om mig? Hvad sagde han så om mig? Han sagde, at du var pisseirriterende ADHD-barn. Der kunne finde ud af at spille lidt trommer. Og havde jeg ret? Om du havde ret? Ja. Ja, havde jeg ret? Altså, jeg har aldrig nogensinde hørt ham spille trommer, men det andet har du da haft ret i indtil videre. Jeg er fucking god til at spille trommer. Bro var sådan en special kid, på grund af, ifølge læreren, der skulle spille trommer, fordi ingen af os andre måtte, fordi vi kunne ikke finde ud af det. Ja, Holy shit. jeg er vant til at spille trommer på hele skolen, så jeg skal bare spille trommer. Du er ikke bedre end Nord. Jo, jeg også. Det tror jeg fandme næppe på. Når han er Det ikke ikke god. Og det samme med Loke. Bro, når de spiller sammen. Det er så sjovt. Loke, han kan sådan 4 akkorder. Og det er de 4 samme akkorder, han spiller hver gang. Han kan bare spille dem på forskellige måder, så det lyder bedre. Bro, jeg er 500 gange bedre end ham. God til at 500 spille. gange bedre end ham til at spille guitar. Hallo, Hjalte, vi Hørte burde du prøve ham at spille rip sammen det på der, et bro? tidspunkt. På at spille på et tidspunkt, hvor jeg spiller på trommer, Hjalte. Det kunne vi godt. Det kunne vi godt. Roddy doesn't know that we are. Ingen Palle. Jo, Men- Palles, det er i dag. Tells me she's sad. Så vil det Han kunne har være, da ikke der været kommer online i... Jo, han har ikke været online i 27 minutter. Jeg tror faktisk, han er gået ud og løbe. Nej, han er ikke gået ud og løbe. Det kan jeg godt lade sig gøre, for han har ikke været online i 27 minutter. Skyd igennem boksen, Jonas. Kan jeg bare det? Oh shit. Han er ninja. Kan man bare wallbang det der? Holy airball. Holy airball. Ja, jeg ved det. Jeg gik amok der. Jeg var sådan en pekula, der bare skåbede lige. Men altså, hvis Johan er ude at løbe, så er der faktisk noget galt med ham. Så er jeg bange for, at han er blevet syg. Altså, Nej, fordi holy shit. Nej, det er fordi, han skal øve sig i at løbe til i morgen jo. Ja, det kan være. Det er ligesom Jonas, han vil køre offroad på en kørestol, altså. Indersat smuk pussy. Hvorfor siger de push igen i chatten? Så gør de sgu da bare B. Det er midt. Skal jeg ikke bare gå B? Det er midt. Scheisse, man. middag. Der er også en af. Middag. Middag. Og så tager jeg min nade ud, og så kommer de. Jeg går... Nå. Jeg skærer i mit forhud lige om lidt. Holy fucking shit, mand. Jeg skærer mit forhud af lige om lidt. Jeg går mok. Okay. Sebbe, det skulle lade være med. Der er ikke nogen, der vil lægge mærke til det alligevel. Hvad mener du? Hjalte, skal vi lige snakke om, hvordan vi sidder og laver lige nu? Hvad sidder vi og laver lige nu? Jeg brænder mange kalorier for alle de kills, jeg får. Ja. Det er fandme den bedste joke, du nogensinde har lavet, Jonas. Johan er også bare ved at brænde nogle kalorier ind lige nu, tror jeg.
Hold da kæft, mand. Okay, der er Sådan, en... Johanna og en mig, vi lidt- needer jo the green. Altså, jeg tror, low-key, Jonas, du kunne hurtigere end Johan, mens du sad i kørestolen. Altså, Jeg det er blev ikke engang af ved... Men altså, Det er A, det jeg er A, det er A, sværger, det jeg er A. skal dem på lige om lidt. Ja, så what? Det er A. Hvorfor er Det var hele da deres hold AVP'er, altså? God damn. Jeg løber, nu Ja. flækker du dem lige, hva'? Jamen, jeg kan sgu da ikke bare få 3 sådan der. Selvfølgelig Det er kan ikke, når det. jeg rammer sådan der. Så rammer jeg fandme ingen Du skid. skyder efter hans fødder, men det kan man også. Ja, ja. Klask. Easy for det, So what? sug min fede tog, sug min fede tog. Jeg har en idé. Jeg har en idé. Jonas og Hjalte og Seppe. Okay, gutters, jeg har en idé. Vi holder bare vores plads nu, og står og venter på dem, for de har en AVP, og den kan de ikke bruge. Jeg bliver bare af ved hver gang. Køb en shotgun, vi rusher rumpe. Rusher Nej, vi skal Rush ikke your rumble. rush. Vi Jeg bliver er på på vores den, pladser jeg er nu. på den, jeg er på den. Jeg følger efter dig, Hjalte. Vi bliver på vores pladser nu. Yeah, Oh my days. Det er det synes jeg mest mongo, jeg nogensinde har set. Kabum. Kablo. Jeg bliver på min plads. Jeg bliver også. De er her ikke den her Hvorfor er gang. der faktisk ikke nogen af? På de smukkede lige apps. De er midt, Det var de er mig. midt, de er midt, de er Hvor er midt. det dig? Ja, de kommer i Alle B, sammen tror jeg. midt, alle sammen midt. Ja, ja. Det er så fint. Kabum. What the fuck? Okay, og så sidder der en palace. Nice. Hvordan virker det der? Er det A eller hvad? Der er en af. Det er under. Pakken under. Ja, det er sygt, hvordan han ved, hvor jeg er. Så, hvordan nogen så det der, bro? En midt. Hvor er der rigtig ikke nogen, der Scheiße, så Mann, det jeg der? er købt, jeg er købt. Ja. Han er så low, Hjalte. Hvor er der rigtig ikke nogen, der så det der? Ham der Alex, han cheater så fucking hårdt. Han er jeg lige der, mener. Hjalte, han er lige der. Nice. Yes! Hjalte til AV, Hjalte til AV. Hey, vin! Der er Nej. Vi Det får når en jeg sgu AV. ikke, det der. Hjalte, Du løb for forbi to helvede. AV'er. Please report ham der Alex for cheater, fordi han har skudt mig lige... Han har kigget lige på mig igennem muren. dyr. 5 gange. Jeg har et spørgsmål. Skød han dig igennem en væg? Ja, han Nej, skød ham igennem en væg. Han Jeg skød ham. peakede, og så en millisekund efter, så fucking skød han fra det. Pikule. Og Nå, jeg var så sådan han det mest skød dig. Jeg troede, random- han Store skød dig. øjne, du har, Seppe. Ja, Jeg han var hørte også, sådan at random skyde spot hende. Jeg fucking skar dit hoved af lige om lidt. Oh. En Fuck, midt. jeg missede min incendiary. En midt. Altså, what the fuck, at han får dig blændet. Det er så crazy. Hvis de kommer her nu, ikke? Så får de min shotgun i hovedet. Jeg skyder faktisk ikke, jeg kaster dem bare i hovedet på dem. Ja, det er ikke Det er A, det er A, det er A, det er A, det Der er er A. ikke sådan noget peak her. Fuld A. Vores hold kan bare ikke finde ud af at holde af. Altså, hvad sker der for det? Nå, det er nok fordi Jonas er der, men altså Jamen, stadig. hold nu din kæft, Hjalte. Jeg fik 2 kills sidste runde. Holy shit. Nej, væk! Og det der lige, jeg tog mit shotgun væk, så kommer han bare lige ud i hovedet på mig. Jeg hader det fucking lortespil. Jeg håber, han dør, ham der. Ja. Please læg det her op på YouTube, Hjalte, fordi Jeg hold håber, kæft, selvfølgelig.